Hej og velkommen til første video her på min kanal og altså min nye sidehustle-serie, hvor jeg kommer til at vise jer forskellige sidehustles, man kan lave i Danmark, som faktisk kan give ret gode penge på ret kort tid. Og i den første video her, der kommer jeg til at vise jer noget omkring reselling. Og hvis du ikke ved, hvad reselling er, så skal du lige undersøge det, inden at du ser den her video. Men noget, som har fungeret rigtig godt for mig, det er altså de her lidt dyrere ting, så det ikke kun er for eksempel en trøje, man køber til 500 kroner og sælger til 700 kroner. De her dyre tasker her, de giver altså mange flere penge i profit. Og som I kan se, så har jeg altså også fået solgt den her til 4500 kroner, minus lidt sælgerbeskyttelse. Og twistet er, at jeg købte den til 3200 kroner kun, så det har altså givet mig en fortjeneste på omkring 1300 kroner. Og måden det fungerer på, det er egentlig, at jeg får den fra Japan til Danmark, og jeg har så købt den til omkring 54.000 yen. Og så kommer der selvfølgelig noget told og noget fragt oveni. Det er meget profitabelt. Det er virkelig nemme penge, du kan få. Du er faktisk bare mellemmanden. Så det vil sige, at fra du køber den til, at du sælger den, der gør du intet nærmest. Du tager kun nogle gode billeder og skriver en god beskrivelse, ligesom jeg også har gjort. Og så får du altså de her 1300 kroner. I forhold til risiko, så er tasken altså 99% af gangene ægte. Jeg har ikke prøvet nogensinde, hvor jeg har fået noget, som er falsk, og jeg har altså gjort det en del gange. Du kan selv kontrollere, om det er ægte eller ej, og hvis du ikke har forstand på det, så vil jeg ikke gøre det. Men hvis du har, så kan jeg kun råde dig til at gøre det. I forhold til kapital, så skal du altså kunne tåle at have lidt penge flydende ude. Jeg har haft erfaring med, at der går fra 1 til 2 måneder, før de bliver solgt. Men de skal selvfølgelig nok blive solgt, men det kræver, at du godt kan tåle at have måske 3.000 kroner liggende ud og flyde en måned til 2. Og kan du gøre det nu? Det skal du gøre. Man skal ikke kunne sige, at man ikke kan tjene penge, eller man ikke har penge, fordi at hvis du ikke gør det her, så gider du heller ikke at få penge, fordi at det er vitterligt det nemmeste overhovedet at tjene penge på. Så husk at like og subscribe. Næste video bliver pissefed, hvor jeg viser en endnu bedre metode til at tjene penge på. Ha' det godt.